For at slå masker op, så skal jeg lægge garn til side. Og det gør jeg ved at tage min garntråd. Hvis man strikker med 2 tråde, så skal man samle til en. Så vil jeg holde min lillefinger og tommeltot på garnet sådan her. Og så vil jeg tage garnet 2 gange rundt om mine spredte fingre per 10 masker, jeg skal slå op. Sådan der. Og så har jeg nok garn til at slå masker op. For at slå den første maske op, så holder jeg garnet sådan her. Og folder det over på den her måde. Og så tager jeg den her tråd igennem den her løkke. Og så laver jeg sådan en løkke og strammer til. Og så har jeg lavet den første maske, som jeg så kan sætte på strikpinden. Så skal jeg bare stramme til. Man skal ikke stramme for meget, men sådan at den ligger på strikpinden sådan her. For at slå de resterende masker op, så vil jeg holde de her to garntråd i min hånd sådan her. Så vil jeg bruge min pegefinger og tommeltot til at sprede dem, mens jeg holder dem fast med min lillefinger. Så vil jeg tage min højre strikpinde og hente den her tråd, hente den anden tråd og tage den tråd igennem den der løkke og stramme til. Man skal ikke stramme for meget, men sådan at det bliver en løkke, der hænger på masken. Og sådan vil jeg bare blive ved, indtil jeg har så mange masker, som jeg skal have i forhold til opskriften. Nu har jeg slået alle de masker op, som jeg skal, og jeg skal til at strikke. Og i den her opskrift skal man strikke frem og tilbage. Så jeg vil tage den her strikpind i min venstre hånd, og så vil jeg bruge min højre strikpind til at strikke de her masker. Og det der er vigtigt, det er at man ikke starter at strikke med den tråd, som efter man slår masker op. Men at man strikker med den tråd, som hænger fast i garnnøglen. Så den tråd holder man på pegefingeren, og så er man klar til at strikke den første maske. Man skal strikke rib. Det gør man ved at strikke annenhver ret og vrang. Så den første maske, man skal strikke, er en ret maske. Det strikker jeg ved at bruge min højre strikpind og tage den ind i masken sådan her. Og henter tråden og ud igen af masken igen. Så har jeg strikket en ret maske. Den næste maske, man skal strikke, er en vrangmaske. Og den strikker man ved at tage tråden foran pinden og tage højre strikpind bag om tråden og ind i masken fra den her side. Og henter tråden. Og jeg kan bruge min tommelfinger til at holde lidt på tråden og ud igen af masken igen. Og masken af pinden. Så har man strikket en vrangmaske. Og for at det skal blive den her rib, så skal man strikke annenhver ret og vrang. Så jeg starter med en ret maske, derefter en vrangmaske, så skal jeg strikke en ret maske igen, derefter en vrangmaske, og igen en ret maske, og sådan bliver man bare ved hele pinden. Og hvis man kommer i tvivl, om man skal strikke en ret eller vrang, så kan man se det her på de her masker. Her kan man se, at det her er en ret maske, fordi det har det her ved, mens det her er en vrangmaske, fordi den har den her klump her. Så det er en ret og en vrang. Så nu kan I se, at den næste maske, jeg skal strikke, er en vrangmaske. Nu har jeg strikket annenhver ret og vrang. Jeg kan se her, jeg har en vrangmaske her og en ret maske. Jeg skal så strikke en vrangmaske igen. Og en ret maske. Og i teorien skulle jeg strikke en vrangmaske her på den sidste. Men den sidste maske skal altid strikkes ret. Så den vil jeg strikke ret igen. Og så skal jeg vende mit arbejde.
Og det gør jeg ved at tage den her strikpind i min venstre hånd, så jeg har den højre strikpind igen klar til at strikke. Og så for at starte på omgang nummer 2, så vil jeg tage den her første maske løst af pinden, og det gør jeg med tråden foran arbejde. Så jeg holder tråden foran her, og tager masken løst af. Og så skal jeg bare strikke igen anden hver ret og vrang. Og så vil jeg nemlig følge med på, at det er en vrangmaske, så den skal strikkes vrang, mens det her er en ret maske og skal strikkes ret. Og sådan vil jeg blive ved så mange omgange, som der nu står, hvor jeg vil tage den første maske altid løst af, og den sidste maske skal altid strikkes ret. Nu har jeg strikket rib i så mange omgange, som der står i opskriften, og jeg skal skifte rundpind. Og det gør jeg ved at tage den rundpind, som jeg skal skifte til, og bare overføre alle maskerne, uden at strikke dem, men bare overføre dem sådan her, over på den anden pind. Og det gør jeg bare med alle maskerne. Nu vil jeg starte at strikke ret, mens jeg placerer mine maskemarkører. Det man skal stadigvæk tage den første maske løst af med tråden foran arbejde. Så skal man strikke en maske ret. Og maske nummer 3 skal altid strikkes det modsatte af de andre. Så siden det her er ret siden, så skal maske nummer 3 strikkes vrang. Derefter skal man strikke ret igen, indtil man har strikket så mange masker, som der står, at man skal have i opskriften, før man skal placere den første maskemarkør. Sådan her. Og så vil jeg placere min maskemarkør. Det kan enten være sådan en tråd her, eller en rigtig maskemarkør. Det er lidt lige meget, så længe at man kan placere den på pinden mellem maskerne. Og så skal man bare strikke ret masker, så mange masker som der står, indtil man skal placere den næste maskemarkør. De 3 sidste masker skal også strikkes anderledes, ligesom man gjorde i starten. Så den tredje sidste skal strikkes modsat af de andre, så den skal strikkes vrang. Og så skal man strikke ret, og så skal den sidste maske strikkes ret igen, ligesom altid. Og så vender man arbejdet sådan her, og strikker tilbage. Og igen skal den første maske tages løst af, og så skal man strikke vrang. Og maske nummer 3 skal strikkes modsat af de andre, og siden det her er vrangsiden, så skal maske nummer 3 strikkes ret. Og så strikker man bare vrang hen over de andre masker, indtil man kommer til enden igen, hvor den tredje sidste skal strikkes ret, og så er det vrang, og så skal den sidste maske strikkes ret igen. Nu skal man strikke udtagninger på alle ret pinde. Og det gør man ved de her maskemarkører. Så man strikker igen ligesom altid de her 3 første på en speciel måde. Og så strikker man ret indtil den sidste maske inden maskemarkøren, som er den her maske. Og så skal man lave en udtagning. Og det gør man ved at bruge højre strikpind. Og ind i masken og hente tråden, så må man strikke en ret maske. Men så tager jeg den her tråd og bare holder den på pinden. Og så tager jeg pinden igen ind i den her side af masken. I det bagerste maskeled. Og henter tråden og ud igen. Og på den måde så har jeg lavet en udtagning. Så tager jeg maskemarkøren over. Og så gør jeg det samme i den anden maske. Henter tråden i det her maskeled. Og på bagsiden henter tråden i det andet maskeled. Og så tager jeg masken af pinden. Og så strikker jeg videre indtil næste maskemarkør og gør det samme.